Nu vil jeg så modellere noget, I også skal kunne, nemlig en nykritisk analyse af H.C. Andersens Hyrdindens skorstensfejer. Når man analyserer en nykritisk, så er det en lavmodel, hvor man skal igennem alle lagene. Og dem tager jeg et for et her. Her er en oversigt over lagene. For det første, så er det det, der hedder de initiale determinanter. Det er titlen og genren. Ifølge nykritikken, så er titlen altid særlig vigtig. At hun for eksempel, at overskriften der, at det ikke bare er pigen og skorstensfejeren, men hyrdinden og skorstensfejeren, det er der en grund til, og den har jeg så let lidt efter. Og så tænkte jeg, at det kunne være, at det var fordi, der var en intertekstuel reference, som det så fint hedder, til sådan en digttradition fra 1700-tallet, der hedder hyrdedigtning. Og hyrdedigtning handler altid om to unge mennesker, der ikke kan få hinanden, og som alligevel bliver ved med at elske hinanden og være hinanden tro, selvom de aldrig kan blive gift. Så det handler sådan set om, man kan sige, hyrdedigtningen handler egentlig om, hvad skal man sige, fortrængt seksualitet, eller en seksualitet, der aldrig bliver levet ud. Og al den her fortrængte lidenskab, den bliver så sublimeret over i musikken og i digtene, som de her unge mennesker fremsiger for hinanden i naturskønne omgivelser. Hyrdedigtningen skal simpelthen forestille, at de to elskende sidder og synger til hinanden. Genre, det er sådan en slags mislykket eventyr, eller et eventyr, hvor at helten i hvert fald ikke består af alle prøverne. Det er de initiale determinanter, det der, hvad det siger, hvad genren og så. Det der med, at eventyret mislykkes, om man så må sige, eller at slutningen i hvert fald ikke er traditionelt eventyragtigt, det er der måske også en udsagn i. Altså, når man analyserer nykritik, så leder man hele tiden efter, er der en pointe i måden, det er skrevet på. Og måden, det er skrevet på, det er blandt andet, at det er skrevet som et eventyr. Og det er skrevet som et eventyr, der ikke er helt traditionelt. Så teksten må have et eller andet udsagn om de værdier, der ligger i eventyret. Om det der med, at helten altid kan overvinde prøverne og sådan noget. Her har vi jo en helt, der ikke kan overvinde prøverne. Lydlaget og det grafiske lag, det er sådan rimelig upåfaldende. Lydlaget, det er sådan noget med rim og rytme. Der er ikke rigtig noget lyrisk, noget rim og rytme her. Og det grafiske ser også helt almindeligt ud. Så der er altså ikke rigtig nogen lyriske virkemidler. Men det kan da også være en pointe i, at de lyriske virkemidler er valgt fra. Fordi i nykritikken, der er det ikke kun valgene, de sproglige valg, der man læser med fordobling, men også fravalgene. Så der er en pointe i, at det her, selvom det handler om kærlighed, ikke er skrevet på digtform. Den pointe nærmer vi os senere. Planstrukturlaget, det er metaforerne og symbolerne. Og der er sindssygt mange metaforer i Hyrdinden og skorstensfejeren. Den værste eksamen, jeg nogensinde har været censor til, det var, hvor der var en studerende, der havde Hyrdinden og skorstensfejeren med til mundtlig eksamen, og vi lavede undervisningsforløb, og det blandt andet indgik. Og så sagde den studerende, Gud hjælp mig, at der ikke var nogen metaforer i Hyrdinden og skorstensfejeren. Det er jo altså en stor metafor, ikke også? Det er bare ikke naturen, der bliver besjælet, som det ellers var almindeligt i romantikken. Det er nipsgenstande som porcelænsfigurer og kortspil, der bliver besjælet. Altså kortspillet bliver ved, kortene de spiller teaterstykke, det kan man da kalde besjælet. Porcelænsfigurerne, hyrdinden og skorstensfejeren og den gamle kineser bliver levende, i hvert fald om natten. Man kan sige, at det er en slags pseudonatur, der besjæles. Og det kunne hænge sammen med, eller det kunne være udtryk for, at den her tekst, den ikke handler om det naturlige og sande ved kærlighed. Hvis nu, at H.C. Andersen havde ville fremstille hyrdindens og skorstensfejrens kærlighed som den ideelle kærlighed, så havde han ikke ladet dem være porcelænsfigurer. Så havde han ladet dem være noget naturligt. Så ville han have ladet dem være to små blomster, eller to små blomstermennesker, på samme måde som
Blomsterkongen og Tommy Wiese er. Fordi de har jo en ideel kærlighed. Så det, at det er bare en nipsgenstande, der er besjælet, at det er at det, metaforikken ligger i, det er det betyder, det kunne betyde, sådan tolker jeg det i hvert fald, at, at det ikke er sådan ideel kærlighed, den her historie handler om. Syntaksen, der kommer man altså ikke udenom at lave en feltanalyse, og det har jeg gjort. Den ser sådan der ud. Efter jeg havde lavet feltanalysen, så kiggede jeg sådan lidt ned over skemaet, og så fandt jeg ud af, at sætningerne, enten så var vægtforholdene meget lette, eller var der bagvægt. Kigger lige igen. Bagvægt, det vil sige, at de tungeste led, de led med flest ord i, de er henne i store V, store N og store A. Og det er der jo altså nogle sætninger, hvor det er, for det var et svært navn at sige. Der er jo helt klart mest i store N, og der er ikke mange, der får den titel. Der er også helt klart mest i store N. For der stod en lille hyrdinde af porcelæn. Det eneste komplekse led, det eneste led, der består af mere end to ord, det er ude i store N. Og det samme gælder faktisk på den her sætning, den her sætning. Måske ikke den her, der er der også noget tungt i forfældet, men den her sætning og den her sætning. Så der er nogle sætninger, der har bagvægt, hvor at, der er rigtig meget i slutfeltet, store V, store V, N eller store A, og de øvrige led kun består af et enkelt ord hver. Så det er det, man kalder sætninger med bagvægt. Men generelt, så er der altså nogle meget lette vægtforhold. Der er ikke nogen rigtig tunge led. Der er helt klart flest led, der kun består af et eller to ord. Og det kalder man lette vægtforhold. Altså man kan simpelthen også se det, ved der ikke er fyldt så meget ind i hver felt. Hvis vi kigger på forfeltet, så bliver det næsten altid brugt til grundledet. Børnene i stuen, det, der, at lade ham skære ud, det er faktisk også grundledet. Her er så med en sætning, hvor der står noget andet i forfeltet end grundledet. Der står nemlig et tidsadverb i forfeltet. Og så er der også en her, hvor at he altid skulle måske også have været herover, så også har tidsadverb med mit forfeltet. Men ned i to sidste, der er det igen grundledet, der står i forfeltet. Så det, der er som regel, forfeltet bliver som regel brugt til grundledet. Undtagen en enkelt sætning. Og det er sådan ret talesprogsagtigt, når man bruger hele tiden konsekvent bruger forfeltet til grundledet. K-feltet er for det meste fyldt ud. Kan man se, der er rigtig mange for og men dog for. Der er både årsagskonjunktioner for og for. Der er en additiv konjunktion, og der er en to adversative konjunktioner, men og dog. Altid, det er egentlig ikke en konjunktion, den skulle have stået store efter den fejl, jeg har lavet. Men K er for det meste fyldt ud. Leden er lette, der er jo de her lette vægtforhold, forfeltet bruges til grundled, sætningerne har bagvægt eller lette vægtforhold. Alle de her syntaktiske træk, de giver teksten et talesprogligt præg, et mundtligt præg. Og når man tænker nykritisk, så tænker man, at det er ikke tilfældigt. Når at H.C. Andersen netop har konstrueret syntaksen sådan her, så er det fordi, der er en pointe i det. Og pointen, det kunne for eksempel være, at fortælleren skulle, at teksten simpelthen skal virke mundtlig. At det skal virke, som om fortælleren sidder næsten lige over for os. Sådan at fortælle om det er sådan personligt, eller kommer til at virke personligt og personligt nærværende, og derfor kommer til at virke mere overbevisende. Så det kan være et trick, H.C. Andersen bruger for at gøre fortælleren nærværende. I hvert fald, så får teksten et mundtligt præg. Selvom det er en skrevet tekst. Nu når vi ned til brrrup. Nu skal jeg se, hvad for nogle blader vi tilbage for at se, hvad for nogle lag vi har været igennem. Nu har vi været igennem de initiale determinanter, grafisk lag, lydlag, planstrukturlag og syntakslag. Det semantiske lag med ordvalg, det springer lige over i den her omgang. Der kunne man lave sådan en SFL-analyse for at se, hvor abstrakt ordene var. Det er typisk deltagerne, man kigger på for at se, om det er konkret eller abstrakt. Og hvis man gjorde det, så vil man opdage, at i H.C. Andersens tekster, der er der rigtig mange konkreter. Og alle de her konkreter får også teksten til at virke mundtlig. Men det vil jeg ikke gå ind i nu, fordi vi har lavet så meget af sådan noget
analysedetektoren, så det gider jeg. I stedet for så hopper jeg videre til den næste punkt i den nykritiske analyse, nemlig fortællerlaget, hvor at der skal være noget om fortællertypen, synsvinklen og fremstillingsformerne. Det hopper jeg lige ned til. Fortælleren, det er en alvidende tredjepersons fortæller. Ja, fortælleren er meget autoritær. Det kan man se på, at han kommer med rigtig mange kommentarer. At han er alvidende, det kan man se på, at han dels kan se personerne indefra. Han ved, hvad bedstefaren tænker. For eksempel, han ved til sidst, så er grunden til, at han ikke vil nikke til gedebukkenskommandanten, det er, at han selv i gedebukkenskommandanten ser, at han havde en klinke i nakken, at han er klinket sammen. Og det er bedstefaren, det skammer han sig over, at han er limet sammen. Og det er faktisk kun den alvidende fortæller, der ved det. Den alvidende fortæller kan gå ind i hver enkelt person og se dem indefra. Han ser også hyldindens skorstensfejeren indefra. Og så blev de sammen og velsignede bedstefars klinke og holdt af hinanden, så han kan gå ind i deres følelser og se dem. Han kan gå ind i personerne indefra, og samtidig så kan han se dem udefra. Kan han beskrive handling, rummet osv. uden at være inde i en person. Det er det, der karakteriserer en alvidende fortæller. Det er, at fortælleren både kan være uden for personerne og inde i personerne. Og at han selv bestemmer, hvad for nogle personer han vil være inde i. Så vi har en alvidende tredjepersons fortæller her. Det som en tredjepersons fortæller, alvidende tredjepersons fortæller også tit er, det er autoritær. Fordi sådan en alvidende fortæller kan jo komme med kommentarer om personerne og om handlingerne. Og det gør han også, den her fortæller. Han er meget autoritær. Følgende kommentarer viser for eksempel, at han godt kan lide skorstensfejre. Fordi han skriver nemlig som fortællerkommentar, at han var skorstensfejre. Det var bare noget, han forestillede. Porcelænsmageren kunne lige så godt have gjort en prins af ham, for det var et. Den her kommentar, det er ikke noget, hyrdinden tænker, eller bedstefaren tænker. Det er noget, fortælleren tænker, og den vil han lige have ud mellem sidebenene. Det er sådan en typisk fortællerkommentar. Fortælleren henvender sig også direkte til læseren, og det får ham til at virke enormt nærværende. Altså sammen med det der med, at syntaksen er talesprogsagtig, så får det, at han siger du til læseren, ham næsten til at virke, som om han sidder lige over for en. Fordi at historien begynder faktisk med, at fortælleren siger du. Har du nogensinde set et rigtig gammelt træskab? Blablabla. Meget, meget nærværende og mundtligagtig fortæller. Fortælleren kan godt lide skorstensfejren, til gengæld så er fortælleren rimelig kritisk over for hyrdindens beslutning om at vende tilbage til stuen. Det kommenterer han direkte. Hyrdinden, hun står og hylegræder der, og skorstensfejren siger, hvad er det dog galt? Vær nu ikke så heftig, siger han. Og så siger hyrdinden, jamen, nu er vi kommet så langt, og det er alt, alt for stort, og nu kan du gerne tage mig tilbage til den lille stue, der som du holder noget af mig. Og da hørte ingen, nogen har opført den her scene, så kommenterer fortælleren om skorstensfaren, siger han om skorstensfaren, så han kunne ikke gøre andet end at føje hende, skønt det var galt. Fortælleren ved altså godt, at det var galt at føje. Det var en dårlig idé af skorstensfaren at gøre, som hun sagde, fordi det ville aldrig komme til at gå godt. Men på den anden side, så siger den eksplicite fortæller jo altså også, at det hele ender godt. Så det er lidt mærkeligt, fordi på den ene side siger han, at det var galt af skorstensfejeren at føre hende tilbage. Men på den anden side siger fortælleren også, og så blev de porcelænsfolk sammen, og de velsignede bedstefars klinker og holdt af hinanden til de blev stykker. Fordi de bliver jo sådan set reddet på målstregen af, at bedstefaren, som også er en gammel kineser porcelænsfigur, han falder på jorden og går i stykker, da de stikker af. Det ved de. Det ved de ikke på det her tidspunkt. Men han er faldet i stykker, så han kan ikke rigtig udøve nogen magt over hyrdinden længere. Så det er deres held. Ikke? Det er derfor, det trods alt ender godt, i hvert fald ifølge den her alvidende tredjepersons fortæller. Sådan en slags fortæller, som det her kalder man en eksplicit fortæller. Det er den fortæller. Den eksplicite fortæller kan være en personal fortæller, eller en tredjepersons alvidende fortæller, eller en jeg-fortæller.
Det er den stemme, man kan se i teksten. Og her der er der altså en meget autoritær, alvidende tredjepersons fortæller, der virker ekstremt nærværende og henvender sig direkte til læseren, som godt kan lide skorstensfejeren, som ikke så godt kan lide hyrdinden, men som egentlig synes, det ender pænt. Det ender helt godt, den her historie. Det synes den her eksplicitte fortæller. Den eksplicitte fortæller er sådan set troværdig nok. Altså, der sker ikke noget, at hans kommentar er rigtig nok. Det er en dårlig idé at gå tilbage til stuen, ikke også? Men selvom den eksplicitte fortæller er troværdig nok, så er der også en implicit fortæller. Den implicitte fortæller, det kan man sige, det er forfatterens talerør. Det er den instans, der bestemmer, hvilke oplysninger læseren skal have. For eksempel så kommer skorstensfejerens bemærkning. Se, så kom vi. Så langt kom vi. Der kunne vi have sparet os alt den ulejlighed. Den kommentar her, den kommer jo som direkte tale, altså som en replik. Den kommer ikke i form af fortællerens referat af tale. Fortælleren kunne lige så godt have refereret den her replik og sagt. Så sagde skorstensfejeren, at han synes, de kunne have sparet sig den ulejlighed. Sådan kunne fortælleren lige så godt have skrevet. Men det gør fortælleren ikke. Så der kommer noget her, der ikke har været igennem fortællerens mund, om jeg så må sige. En replik direkte fra skorstensfejeren uden om fortælleren. Og hvad viser den replik? Den viser, at han er blevet pissesur. I starten er han helt vildt forelsket i hyrdinden. Men nu, der er han altså godt gammeldags sur i skralden, ikke også? Og bitter. Nu har han kæmpet sig op igennem skorstenen sammen med hende, og så vil hun bare ned igen og stå på det der fucking bord igen, ikke? Vi får altså uden om den eksplicitte fortæller at vide, at skorstensfejeren er bitter. Det er ikke fortælleren, der forklarer os, at han er bitter, og hvorfor han er bitter. Og den her bitterhed, den går igen i flere af skorstensfejerens replikker. For eksempel så siger skorstensfejeren også, da hyrdinden hun begynder at hyle op om, åh, bedstefar er gået i stykker, så siger skorstensfejeren, han kan meget godt klinkes, vær bare ikke så heftig. Når de limer ham i ryggen og giver ham en god klinke i nakken, så vil han være så god som ny igen, og kan sige også mange ubehageligheder. Det er altså en bitter mand, der snakker her. Det er ikke en mand, der er forelsket længere. Det er gået over. Nu har han ligesom opdaget, hvad hørt inden hun er for en. Men nu hænger han jo på hende, ikke? Også når han er stukket af sammen med hende. Så bliver han næsten nødt til at gifte sig med hende. Den her, sådan nogle replikker her, de rejser temmelig meget tvivl om, hvorvidt det ender lykkeligt. Den eksplicite fortæller påstår, at det ender lykkeligt, men de her replikker, de tyder jo ikke på, at det ender særlig lykkeligt. Jeg vender lige tilbage om 2 sekunder. Jeg sidder og optager en video. Hvad er der? Jeg var sådan, jeg vil ind og spørge. Nej, men ved du hvad? Mor kommer ud lige om lidt, ikke også? Ja. Skal du bruge far til noget? Skal du noget, far? Jeg ved heller ikke, hvor far er, men jeg vil optage en video, så jeg skal tilbage til den her. Nå, så er jeg igen. Selvom den er, altså, der er jo altså så både den her eksplicitte fortæller, der synes, det ender godt, og den implicitte fortæller, der giver os de her små bitre bemærkninger fra skorstensfejeren. Altså, hvis vi fanger dem, så kan vi næsten ikke synes, det ender godt. Det ender i hvert fald ikke med et kærligt ægteskab. Synsvinkel på personerne er jo både ydre og indre, fordi det fortælleren er jo alviden, ikke også? Han har synsvinkel faktisk på alle de vigtige personer. Om hyrdinden og skorstensfejeren, der skriver han, de var så bange for, at han skulle nikke, men han kunne ikke, og det var ham ubehageligt at fortælle til en fremmed, at han havde bestandig en klinke i nakken. Så her er vi både i løbet af faktisk en enkelt periode, både inde i hyrdindens bevidsthed, skorstensfejerens bevidsthed og bedstefarens bevidsthed. Og det er det, en alvidende fortæller kan. Han kan springe rundt mellem personen, som det passer ham. Tidsligt, der er der bagudsyn, og bagudsyn det er, at fortælleren springer ud i fremtiden og forudsiger, hvor længe hyrdinden og skorstensfejeren bliver sammen. De bliver nemlig sammen og holdt af hinanden, indtil de gik i stykker. Det er også typisk sådan en alvidende fortæller, at han kan springe ud i fremtiden og i det hele taget springe i tid, uden at følge personerne. Fordi at hyrdinden og skorstensfejeren kan jo ikke se ud i fremtiden. Men det kan jeg fortælle om. Han er alvidende.
Så den eksplicitte fortæller virker i grunden meget troværdig, men alligevel så er der den her implicitte fortæller, der også stikker hovedet frem en gang imellem og får os til at blive lidt i tvivl om, om det nu også ender så godt. Så alt i alt, det her, det er sådan fortælleranalysen. Fremstillingsformerne, det er også en del af fortælleranalysen, det havde jeg lige glemt. Fremstillingsformer, der er der både referat og handling og referat og tanke. Det er for eksempel sådan en som den der med, de var så bange, han skulle nikke, men han kunne ikke, og det var ham ubehageligt. Det er jo et referat af tanke. Og der er referat af tale. Sådan et referat af tale, det ser sådan her ud. Han påstod, at han havde magt over hende. Det er et talereferat. Det er ikke en replik. Så i de her fremstillingsformer, som er refererende, der er det fortælleren, der taler. Og i fortællerkommentarerne, der er det selvfølgelig også fortælleren, der taler. Så i de refererende fremstillingsformer og i de mange fortællerkommentarer, der kommer fortællerens projekt med teksten frem. Fortælleren, han vil gerne fortælle et lykkeligt eventyr. Det kan godt være, at det var lige ved at gå galt, men så gik det heldigvis godt, fordi bedstefaren var faldet på jorden. Men implicit fortæller, han vil fortælle, han har et helt andet projekt med historien. Han vil fortælle en historie, der ikke ender så lykkeligt. Så går vi til personkarakteristikken. Og personkarakteristikken, når man laver en personkarakteristik i nykritikken, så gennemgår man ikke kun personernes egenskaber. Man går også lidt op i, eller meget op i, hvordan karakteristikken er lavet. Så det er ikke kun indholdet, det er også måden personen karakteriseres på, der skal være med. Så derfor så laver man sådan et schema her, når man analyserer nykritisk. Man undersøger dels, hvad er der af ydre karakteristik, hvad er der om hyrdindens udseende, job, bolig og sådan nogle ydre ting, man kan se. Og hvad er der om hendes indre, hvad er der om det, man ikke kan se, og hvad for noget af det bliver sagt direkte af fortælleren, og hvad for noget af det skal vi selv regne os frem til. Og om hyrdinden, der står der noget meget direkte om hendes udseende. Der stod en yndig lille hyrdinde af porcelæn. Skoene var forgyldt, kjolen nydelig hæftet op med en rød rose, og så havde hun en guldhat og hyrdestav. Hun var dejlig. Så hendes ydre bliver karakteriseret direkte. Det står der simpelthen. Så man behøver egentlig ikke rigtig lave en indre karakteristik af hendes udseende. Det har vi jo fået at vide her. Vi kan selvfølgelig godt sige, at skorstensfejren er vild med hende, og det er ham der over på skabet også, og det må være rigtigt, at hun er dejlig med hende også. Indre karakteristik, og hendes indre, der står der sådan set også noget direkte, der står, at de var begge af porcelæn og begge lige skrøbelige. Hvis vi opfatter skrøbelige som et psykologisk ord, så kan vi godt sige, at det er jo et tegn på, at hun er skrøbelig. Der står også et sted direkte, at hun var ked af det. Vi andre vil måske synes, hun virker lidt hysterisk, men der står i teksten, at hun var ked af det, og hun er skrøbelig. Det er det, der står om hendes, det er det, der direkte står om hendes indre egenskaber, om det, man ikke kan se. Så er det lidt sjovt med den indirekte karakteristik, fordi der kan vi altså også regne noget ud. Det er hyrdinden, der insisterer på, at de ikke bare kan, altså da de er stukket af, så falder de ned i en krukke med rosenblader. De står foran en krukke med rosenblader, så siger skorstensfaren, kan vi ikke bare blive her? Der kunne vi bo godt nede i den her krukke, men det ville hyrdinden ikke. Hun ville absolut ud i den store verden. Og til gengæld, så er det også hende, der vil tilbage igen, og hun får altid sin vilje, ikke også? Hun er røvdominerende og ekstremt manipulerende og super inkonsekvent. Altså hun er en rigtig bitch, og det er jo egentlig ikke det, vi får at vide her i den direkte karakteristik. Der får vi at vide, hun er skrøbelig, men det passer ikke. Så hendes indre karakteriseres direkte som skrøbelig, men hvis man laver en indirekte karakteristik, altså hvis man bruger hendes handlinger og hendes replikker til at sige noget om, hvordan hun rigtig er,
så finder man ud af, at hun er langt fra skrøbelig. Hun manipulerer simpelthen rundt med den her stakkels skorstensfar, og hun er rigtig stædig og dominerende. Så den indirekte karakteristik og den direkte karakteristik af hyrdindens indre egenskaber, de modsiger altså hinanden. Og det gør, at vi som læser er nødt til at vælge imellem de her to forskellige udgaver af hyrdindens personlighed, vi har adgang til. Måske, altså vi er næsten nødt til at konkludere, at den her skrøbelighed, det er kun en overflade. Det er noget, hun viser udad til, fordi hun gerne vil være sådan lidt kostbar og lækker. Men i virkeligheden så er hun dominerende, inkonsekvent og manipulerende. Skorstensfejeren bliver også karakteriseret, hans ydre bliver også karakteriseret direkte. Tæt ved hende stod en lille skorstensfejer, så sort som et gulv, men i øvrigt også af porcelæn. Han var lige så ren og pæn som nogen anden, at han var skorstensfejer. Det var jo bare noget, han forestillede. Porcelænsmageren kunne lige så godt have gjort en prins af ham, for det var et. Så det er hans ydre, og man kan sige, at hans ydre er sådan temmelig symbolisk, ikke også? Fordi det der med, at fortælleren siger, at han lige så godt kunne være en prins, det siger jo noget om, at fortælleren godt kan lide ham. Han kan godt lide skorstensfejrens indre, udenpå er han sort glasur, men indeni er han porcelæn. Det kan man næsten ikke undgå at fortolke symbol, sådan at faktisk den her ydre karakteristik også kommer til at symbolisere hans indre. Der står om hyrdinden og skorstensfejeren, de var begge porcelæn og begge lige skrøbelige. Og det passer måske i virkeligheden meget godt på skorstensfejeren, fordi hvis man laver en indirekte personkarakteristik, så viser det sig, at han er pænt svag. Måske det, fordi han er så forelsket i starten. Men han ender altså med at være bitter, fordi han er meget eftergivende. Han er svag. Han er måske i virkeligheden ret skrøbelig. Han lader sig køre rundt i manesien af skorstensfejeren, eller af hyrdinden. Så han er såret og grim af ydre, men hans indre er fint, skrøbelig, næsten kongelig. Han er en meget skrøbelig og svag person, der er helt vildt forelsket i starten, men som til sidst er blevet bitter. Og bitterheden fremgår af de her replikker og af den indirekte karakteristik af ham. Miljøkarakteristikken, den er i høj grad symbolisk. Miljøet bliver beskrevet, ikke beskrevet særlig grundigt, det er bare beskrevet som stuen. Men hvis vi bruger de andre ting, vi får at vide, så kan vi sige lidt mere om, hvordan stuen ser ud rent fysisk. Fordi der står, børnene i stuen kalder ham altid gedebukkebinds over og under generelt krigskommanderer sig selv. Så det er nok et børneværelse, den her stue. I gamle dage, der kaldte man jo alle værelser for stuer. Så må ikke, at det her er et børneværelse. Og så virker det sådan meget, meget indelukket. Måske er det også derfor, der står en krukke med et potpourri. Det er sådan en rosenblad. Det brugte man jo i gamle dage til at tage den værste stank i sådan nogle rum, hvor der aldrig blev luftet ud. Så det er sådan, hvad vi kan sige om det fysiske miljø. Om det indre, der kan vi ikke... det vi kan sige, det er i hvert fald et ekstremt patriarkalsk miljø. Hvor at det er fædrene, bedstefædrene, der bestemmer, hvem deres børn skal giftes med. Det kan vi sige. Det står ikke direkte, det her patriarkalsk miljø, men det kan vi sige indirekte. Kompositionen. Der er en historie inde i historien, som sådan en lille æske. Der er nemlig et skuespil, som kortene opfører, og det handler faktisk om to, der ikke må få hinanden, ligesom hyrdinden og skorstensfejeren. Så der er en æskekomposition. Der er også en cirkelkomposition, fordi de drager godt nok ud i verden, men de kommer jo tilbage til stuen igen. Og det siger noget om den her cirkelkomposition. Den er ikke tilfældig. Når kompositionen er en cirkel, så er det også som regel tegn på, at personerne ikke rigtig har udviklet sig i løbet af historien. Der er ikke nogen, der er blevet klogere. Bedstefaren er stadigvæk dominerende og patriarkalsk, ligesom han var i starten. Den eneste grund til, at han ikke nikker til gedebukkebensfiguren, da han spørger, om han må få hyrdinden, det er, at han ikke vil være bekendt at vise, at han har en klinke i nakken. Så bedstefaren har ikke ændret sig. Hyrdinden har ikke ændret sig. Skorstensfaren har på en måde ændret sig, for han er blevet bitter, men man kan ikke sige, at han har udviklet sig. Så cirkulær komposition, meget symbolisk, et symbol på stillstand eller stagnation, eller en mislykket
en mislykket dannelsesproces, kunne man kalde det. Der, men der er samtidig med den her cirkulære komposition, så er der også noget eventyragtigt ved den. Helten rager ud i verden og møder tre prøver, nemlig prøven, den første prøve er, at vi skal slippe væk fra kineseren, den anden prøve er at kravle op gennem skorstenen, og den tredje prøve, det kan man opfatte som noget forskelligt, det kunne være at tage ud i verden. Hvis den tredje prøve er at tage ud i verden, så består de jo faktisk ikke den tredje prøve, og så kunne man godt kalde det et mislykket eventyr. Så der er altså efterhånden rigtig mange ting med den her tekst, der tyder på, at den tolkning, vi skal tage alvorligt, det er den implicitte fortællers fortolkning. Det er den fortolkning, der går ud på, at det her, det ender ikke lykkeligt. Motiverne. Hyrdinden, hun vil både have skorstensfejeren og please sin familie. Det er hendes motiv. Hun har to motiver. Det går altid galt, når man har det. Skorstensfejeren, han går efter den store kærlighed med hyrdinden. Men senere så mister han den her kærlighed. Han ender egentlig med en mand uden et motiv, ikke også? Fordi han opdager, at hun ikke vil gøre nær så meget for ham, som han vil gøre for hende. Så bliver han bitter. Den gamle kineser drives af et rent magtbegær. Han vil bare have magten over sit barnebarn. Senere hen, der drives han af raseri, og det er derfor, han taber hovedet. Det er fordi, han forsøger at kravle efter dem, da de stikker af, fordi han er så rasende. Til sidst kæmper han bare for at beholde sin stolthed og sin værdighed. Så der er det gået noget tilbage for ham. Det er motiverne. Temaerne, det er sådan nogle temaer som skrøbelighed overfor styrke. Skorstensfejeren er for skrøbelig. Ja, det er derfor, han ikke klarer sig overfor den her bitch, han har fundet af hyrdinden. Det er også frihed over for tryghed. Man kan ikke både være tryg hjemme i familiens skød, og samtidig regne med, at man kan få frihed og gå efter den store lysende stjerne over skorstenen, som jo er et symbol på frihed. Kærlighed og lydighed. Nogle gange kan man ikke både få kærligheden og lydigheden mod sin familie. Det er absolutte modsætninger i den her historie. Og udsagnet, det er faktisk, man kan ikke forene de her modsætninger. Det er i hvert fald den implicitte fortællers udsagn. Den eksplicitte fortællers udsagn er muligvis, at man godt kan forene modsætningerne, fordi hyrdinden, hun forsones jo både med sin bedstefar, eller hun får i hvert fald fred for ham, og hun kommer hjem, og samtidig får hun skorstensfejeren. Så hvis man er sådan meget læser det her, den her tekst meget naivt, så forener hun friheden til at vælge ægtefælle med trygheden. Hun får både tryghed, og hun får både lov til at vælge sin egen ægtefælle, så det ender godt, ligesom et rigtigt eventyr. Men den implicitte fortæller siger noget andet. Han siger, at man kan ikke forene hensynet til slægten og hjemmet med frihed og kærlighed. Og det er hyrdindens historie et eksempel på, at man ikke kan. Det lykkes jo ikke for hyrdinden. Det eneste, hun ender op med, det er en bitter ægte mand. Hun har ikke fået fat i kærlighed. Den implicitte fortæller vil ikke kalde teksten en eventyr. Han vil kalde den en tragedie. Hvad siger teksten? Jamen det er principielt op til os selv at vælge, hvilken fortæller vi identificerer os mest med. Men der er noget, der tyder på, at teksten støtter mest op om den implicitte fortællers fortolkning. Det kan man se på metaforikken, glemstrukturlaget. Det kan man se på kompositionen. Det kan man se på personkarakteristikken, hvor der er af store uoverensstemmelser mellem den direkte og den indirekte karakteristik af hyrdinden. Der er simpelthen nogle uoverensstemmelser, der er så voldsomme, at det tyder på disharmoni og ikke harmoni. Så den mest sandsynlige fortolkning, det er den her. Det er den med den implicitte fortæller. Det er hans fortolkning. Det er den, der finder, om man så vil sige, er den rigtige fortolkning. Fordi i en nykritik, der vil man gerne finde den rigtige støtfortolkning. Det er ligesom en af pointerne med en nykritisk metode. Så der vil jeg sige, det er den. Det er den implicitte fortæller. Det her, det er en rigtig lortehistorie. Eller det er det ikke, men det er en historie, der ender rigtig, rigtig, rigtig tragisk.